Den er en af Danmarks smukkest beliggende golfbaner, den er veldrevet og den er godt besøgt. Og den bliver betragtet og benyttet af medlemmerne med meget stor tilfredshed. Klubben har eksisteret siden 1992, og takket være medlemmernes fantastiske entusiasme og store arbejdsindsats, har klubben udviklet sig fra næsten ingenting til en moderne golfklub med alle tænkelige faciliteter. Hammel Golfklub ligger midt i Østjylland, i Favrskov Kommune, i det smukke område omkring Frijsenborg Gods og Frijsenborgskovene, og kun et golfslag fra Hammel by. Klubben tilbyder ud over den fantastiske 18-hullers bane en flot 6-hullers par 3-bane til nybegyndere, som her har rigtig gode muligheder for at prøve kræfter med golfsporten. En flittigt benyttet driving range med plads til alle og med undervisningstilbud leveret af en professionel PGA-golftræner er også en af klubbens mange tilbud. I umiddelbar tilknytning til de gode træningsfaciliteter er der etableret en pro-shop, hvor der altid er spændende tilbud på golfudstyr, og hvor man er klar med gode råd og vejledning omkring udstyr og træning, der matcher den enkeltes behov. Hammel Golfklubs klubhus giver med sine 119 kvadratmeter god plads til hyggelige stunder med lidt golfsnak, og med Café 19 i centrum bydes der blandt andet på lækre lune retter, frisk smurte sandwich og forfriskninger af næsten enhver slags. Fra den 18-hullers putting green er der udsigt til den store bane med 18 krævende huller. Banen stiller store krav til alle spillere. Den meget velholdte bane med de kuperede fairways og greens med mere end 50 bunkere samt vand i spil på 11 af de 18 huller viser, at der er udfordringer nok på banen, som har en længde på knap 6.000 meter fra hvid tee. Visionerne for Hammel Golfklub er enkle. Det er ønsket om at være en visionær golfklub, som tilbyder medlemskab af en moderne og velfungerende golfklub med alle tænkelige faciliteter og med fokus på en sund økonomi. Samtidig er klublivet kendetegnet ved positive værdier som glæde, engagement og rummelighed. Velkommen til Hammel Golfklub. Vi tilbyder også naturskønne udfordringer.